Er vi klar, Paris? Alle har kæft! Ja, vi er klar, Paris. Hallo, luder! Prøv at komme herind, mand. Fuck op i kog, mand. Nej, okay, prøv at her. Først og fremmest, jeg vil gerne sige, at dig og Michael. I nogle fucking minutter er ikke klamme. Vi prøver at det nytårsaften, vi er ikke fulde nok til at tage byen. Rigtig noget mere faktisk. Jeg hader dig, jeg elsker dig, jeg hader mig. Var du mig? Nej, jeg siger, jeg hader dig. Fordi prøv at vi er ikke fulde nok til at tage byen. Det er nytårsaften, vi godt. Sidste nytårsaften, mig og Michael, vi var i Odense. Skal jeg lige lave et lille dramatisk? Ja, altså med. Okay, det her det er mig og Michael inde på værelsen. Prøv at tjekke det op. Og hvad er den lyder der? Ja, det for fanden, de er aldrig klamme. Ej, jeg skal ikke smadre. Så kan vi godt. Okay, så kom. Hej, drenge. Hvad vil du? Du skal fandme ikke kigge på mig på den måde. Jeg gør ikke noget, siger bare hej. Nej! Oh my god, jeg har mistet noget. Jeg har mistet noget. Jeg er ulækker. Paris og Michael, you wake up. It's so hard. Whatever the hell you wanna do. Okay, senere på aftenen. Hvor er min mobil? Hvor er min mobil? Hvor er min mobil? Jeg vil skyde på det, Michael. Ja. Det var... Hvor er min mobil? Gå ned og musikken, jeg kan ikke finde min mobil. Hvor var din mobil? Ej, okay, skat, prøv at høre. Martin, din mobil er væk. Skal du fandme ikke få noget for hele festen. Prøv at høre, det er min bedste ven, og han gør, hvad han har lyst til. Jeg kan ikke ud, at din mobil er væk. Hvad ser du? Hvad ser du? Bang! Ja! Jeg er det sorte ord. Det var så fuldt vi var, og der var klokken 11 eller Ja, men hvorfor drikker du så godt mere? Du vil ikke drikke cigaret for helvede. Lortesprut. Lortesprut. Hvorfor har du så ikke taget noget med? Fordi jeg Det er så banana fucking totalt. men Ja. Det var det eneste, jeg ville sige, at jeg hader jer, I ikke er fulde. Ja, skru musikken op. Hvor er vi i gang? Mere op.